Den her røde din her. Ja. Og der har du har låst sådan fast nu. Ja, vi lærer af erfaring, kan man sige, ikke? Jo, lige præcis. Ja. Ja. Og den der, den kan jeg simpelthen ikke. Den er ingen der skal man virkelig have en kæmpe tank. Altså det her jeg er erfaret, og det er sådan. Men det er også irriterende at køre med, ikke? Den er irriterende at køre med også. Jo, men det bliver man simpelthen nødt til at have, hvis man skal være sikker på, at den ikke bliver stjålet. Du kan også se, at der er en, der han er meget kreativ der også. Ja. Og ham, han gør det så med den her, det er jo sådan set. Ja, den kan man lige tage, jo. Ja, det kan man faktisk, jo. Ja, det er rigtigt. Så, og der vil dit system være hvad? Prøv lige at sige, dit system, det vil være. Så vil du kunne trække en wire herfra ned til hans egen lås. Ja. Bum. Så kan han ikke tage den med. Cykeltøven. Plus, du har også der et tillægs, så kan man så også stadigvæk have sådan en lås der og låse fast, eller hvordan? Ja, altså hvis, men det er, hvis den fungerer som selvstændig stativ, så kan man lægge lænen til cykel opad, så kan du låse den med din egen lås til, nu skal jeg lige huske. Ja, det må være fordækket så, ikke også? Jo, fordi den skitse, jeg lavede, der sidder både en almindelig cykellås på, og så sådan en også, så du kan totalt sikre din cykel. Men det fungerer så også ved, at du låser også samtidig begge hjul fast til stativet der, ikke? Ja.